Hej og velkommen til Lasota Terapiakademi. Mit navn er Jan Lasota, og jeg vil kort introducere dig for vores Costa dysfunktionskursus. Costa er jo også ribben, og rigtig mange patienter kommer ind med problemer, hvor de har, føler, at de har noget i klemme imellem skulderbladene, hvilket de i sig selv ikke kan lade sig gøre. Nogle har måske hjertesmerter, og andre de har respirationsproblemer. Der er også selvfølgelig skader, som for eksempel bøjet ribben og ribben, som egentlig er luxeret på en eller anden måde. På det her kursus, der vil vi gennemgå de 11 fejlfunktioner, et ribben det kan have, eller ribbenene de kan have på forskellige vis, og hvordan du behandler dem på smarteste måde ved hjælp af nogle særlige teknikker, hvor vi korrigerer ribbenene, således at de igen kommer til at sidde rigtigt på torakal. Vivlerne. Kurset består af et 2-dages kursus, hvor vi har teori formiddag den første dag. Om eftermiddagen der starter man med at lave undersøgelser, og anden dagen der er det ren behandling, hvor der er undersøgelse og behandling af de forskellige dysfunktioner, man kan finde på kosterniveau. Det er en god ting, at du læser op på din anatomi og fysiologi, inden at du deltager på det her kursus, der er der sådan ret meget omkring den biomekaniske del, hvordan ribbenet de bevæger sig, for eksempel under respiration osv. Jeg håber, at vi ses på kursus til kostedysfunktioner. Hej.